Sådan må vi klare os ude. Går forbi derovre, der står og hopper sådan noget. Moderne teknologi. Jeg kan lige klare en mere herude. Jeg må spørge os. Den har en time prøve her, den har den dejlige. Så prøv at få det helt spændt derovre. Det er ham derovre med kameraet derinde.